Hvad så der, Bringsepinks? Som jeg nok kan se på titlen, er det en test til slægtspiser episode 4, I guess. 3, 4, 5. Jeg ved det ikke, det kan jeg se i titlen. Men i dag skal vi simpelthen teste noget. Jeg er sommerferie. Og jeg har sådan en her. Den skal vi ikke teste, den kender jeg sikkert. Jeg har lige været oppe og købt slik. Og jeg købte også sådan en her. En flattetest kostede 8,5 for sådan en her kæmpe pose. Men det vi skal teste i dag er klovnemix. Prøv at se den her klovn. Den er mega creepy. What the fuck? Den er mega creepy. Prøv at se. Synes jeg også, den er creepy. Jo. Det er lovely. What the fuck? Jeg skal lige få ham der dreng der. What the fuck? Nå. Ja. Lad os teste den døde, uhyggelige klovn. Ja, jeg sidder et helt andet sted. Jeg sidder i min seng. Hvad skal jeg starte med? Ej. Kommer der så 3 ting her? Fuck, jeg kan den kan ikke lide. Okay, jeg har taget sådan noget herop. Is, I guess. Og så har jeg taget sådan en her ting op. Ja. Jeg tænker, vi starter lidt med den her. Nej, starter med den her. Jeg ved ikke hvorfor. Jeg har bare større forventninger til den her. Jeg plejer ikke også at med den her skumværk. Men okay, en koldt. Kan jeg blive okay? Så skal der ud. Hvad lød? Den er fin. Næste. Ad for satan. Jeg har smagt det før. Vi skulle ej gå. For helvede, så ulydigt. Ja, så den her, og så gider vi ikke mere. Den er crisp og sådan noget. Og jo, den er crisp. Den har jeg ikke. Nå. En der. Ja. Næste. Det bliver fandme bare den sidste. Nej. Tak, min hvad?